Okay, vi er ude og flyve helikopterdron hen over til Portland. Så det er faktisk nok den sidste tur. Og Kent, han sidder omme bag i. Hej Polle. Det er da fedt det her. Se, det er jo lige så sjovt som at køre racerbiler, hvis du spørger mig. Og det er sådan her, at vi er blevet filmet. Igen. Står
Excellent. Thank you very much.